Godt gået. Hej, mit navn er Morten Bendelsen, og jeg er daglig leder af Street Dome. Street Dome er et fantastisk sted, som giver unge mennesker mulighed for at bruge deres mod og lære at stå på skateboard, lære at klatre og mange flere ting. Er I klar, piger? Så er den der nu! Ja! Pisse godt! Se, det er girl power at its finest. Her i Street Dome har vi flotte rammer. Vi har også nogle kæmpe store ramper. De unge mennesker i dag skater på en lidt anden måde, end man gjorde tilbage i 10 og 12, hvor det her blev designet og blev færdigt. I dag vil man meget gerne have et flow-areal, som er små ramper som dem her, der fortsætter den her vej hen ovenover bowlen og fortsætter herhen. Det er den måde, de unge mennesker kan lide at skate i dag, og det er sådan, vi genererer flere glade skateboardbrugere, som kan komme herned og bruge deres mod, og vigtigst af alt, grine og have det sjovt. Jeg ønsker mig midler til at bygge overdækningen herover, og jeg ønsker mig et sted, hvor det er endnu lettere at grine, end det er herude. Om vinteren, når man skal stå på skateboard, så er det lidt koldt, og det er lidt køligt. Så heroppe, derfor vil vi gerne lave sådan en udstue ting, chiller lounge, skate lodge, eller hvad man vil kalde det heroppe, hvor man, når man har været hen og skate og trækker til en pause, kan sidde i en sofa og hygge sig og snakke med andre, som ikke nødvendigvis står på skateboard, men som er nogle af dem, der kommer hernede. Så det er min drøm. Og så ønsker jeg mig også vores klatrevæg er super fin og god, men vi ønsker os en slabwall her. En slabwall er faktisk en væg, der er let at klatre på, fordi den har hældning i den nemme retning, om man så at sige. Hej, jeg hedder Nikolaj. Jeg klatrer hernede Street Dome, og en af mine store drømme, det kunne være, hvis vi fik en fed ny klatrevæg her. En slabvæg, men som I nok kan se, så har vi rigtig meget udhæng. Så der er ikke så mange nybegyndere, der kan få nogen glæde ud af at klatre hernede. Det kunne det være, hvis der kom en slabvæg her. På den her side af slabvæggen vil vi gerne have en bank, så vi kan få noget mere flow. Vi vil have flow! De ønsker os at flow! Ja!